Hver gang du træder uden for hegnet i Afghanistan, så er det jo potentielt den sidste tur, du tager. Man er bange af helvedes til. Selvfølgelig er man det, når man skal ned og slås, og især når man ved, at det er så seriøst, som det er dernede. Skud kommer! Væk! Medic! De danske soldater har været i krig i Afghanistan i 12 år. Stop, stop! Jeg er begivet her! Det er fandme sygt, det her. Skud kommer! Det er den blodigste konflikt for danske soldater i over 100 år. Det her er soldaternes egen fortælling om, hvordan det er at være i krig. Læg stille, læg stille, læg stille. Helt tæt på og uden filter. Vi mangler 200 meter. I sommeren 2009 er en gruppe danske soldater strandet på en mission dybt inde i fjendens område. Lige nu der ligger der nogen på den anden side af den her mur her, som har et mål for øjet, og det er at slå os ihjel. Og da danskerne er allermest afkræftet, sætter Taliban ind med et bagholdsangreb. Det er fuldstændig sindssygt, og der er ikke rigtig nogen af os, der troede, at vi kunne komme igennem det her uden at få såret eller måske døde. I 2009 skal en gruppe danske soldater være med i den største britisk ledede operation siden D-dag. Danskerne skal på egen hånd gå forrest ind og angribe Taliban i deres højborg. Men fjenden ved, hvordan de skal udnytte hver en afkrog af terrænet. Og de har forberedt sig på, at danskerne kommer. Stephen Murray på 25 er på sin første mission i Afghanistan. Min bedstefar han kørte kampvogn under 2. verdenskrig for den britiske side. Så jeg var nok blevet farvet lidt af de historier, han har fortalt. Hele det her soldatervirke, det faldt mig egentlig meget naturligt. Hvor jeg vil gerne være en god soldat. Og så længe at jeg er god til det, jeg laver, så har jeg de bedste muligheder for at slippe hele skinnet hjem det her. Det føltes rigtigt. 23-årige Kim Sørensen, kaldet Dolf, har tidligere været udsendt i Afghanistan og har nu meldt sig som kampsoldat igen. Jeg er soldat helt ind i knoglerne. Jeg har altid løbet rundt i skoven og gravet huller og sådan noget i haven og leget krig hele min barndom. Så ja, det skulle egentlig det, jeg ville. Det her var bare den store opgave, og det, altså, gik det galt, så ville det gå virkelig, virkelig galt. Den sidste forberedelse, jeg laver inden Panders klør om morgenen, da vi står op, der vælger jeg bare at tage mine breve, min afskedsbrev til min familie og smide dem direkte på sengen, så de var nemme at finde, hvis man skulle omkomme i kamp. Første skridt i Operation Panders klør er, at danskerne på egen hånd skal indtage landsbyen Spin Machette. Ja, Spin Machette, det er et lortområde. Det er decideret Talibans højborg. Altså, det er dem, der styrer området. Det er dem, der sætter dagsordning. Vi vidste, at der var mange talibaner i området. Civilbefolkningen, de var stukket af. Det var kun Taliban, der blev tilbage. Vores ordre, det var, at vi kunne fordrive dem fra nogle af områderne. Så vi kunne få fred og ro, og de civile kunne vende tilbage til deres dagligdag, uden at blive tyranniseret. En af gruppeførende i operationen er Kim Kamabong, der er udsendt til Afghanistan for første gang. Jeg er 21 år. Jeg er nærmest lige blevet færdig med sergeantskolen. Ansvaret som gruppefører, det rammer mig først rigtigt, sådan, inden vi skal afsted. Der kommer meget pres på, når nogle af de pårørende kommer over til en og siger, nu sørger du for, at min søn kommer godt hjem. Ikke? Jo, hvad fanden skal man svare?
Altså, selvfølgelig vil jeg da gøre alt i min magt, for han kommer godt hjem igen. Men jeg kan da ikke love noget. Og jeg tænker som 21 år, at jeg kan knap nok passe på mig selv, ikke? Om morgenen den 2. juli er den 4.000 mand store operation i gang. Og køretøjerne med de danske soldater rykker frem mod Spin Machete. Flere af de danske soldater har valgt selv at filme operationen med deres hjelmkameraer. Det er daggry, og det er varmt. Det er rigtig varmt. Man kan se den her by, som er den her kilometer foran os. Imellem også den her by, der er den her flod, som deler de to områder. Vi er på den ene side, og vores mål er på den anden side. Og det eneste passable mulighed, vi har, det er hen over det her lille kaldenserende terræn. Det er et ideelt sted for fjenden at lægge vejsidebomber, fordi han ved, at vi skal passere det område for at komme frem til ham. Vi får sat en mineplov frem, som så pløjer sådan en spor og rydder det fuldstændig for vejsidebomber. Hvor der er ordentligt brav om ting. Wow, det er godt. Mineploven dernede, den er gået i stå, så vi afventer lige. Det var ikke en ånd, der kan få den i dem. Cirka 300 meter fremme, der hører vi et brav, hvor den her plov den springer i luften, fordi den har kørt på en vejsidebom derop. Mineploven kan ikke fortsætte, så danskerne er nødt til selv at søge efter vejsidebomber til fods. Peter Max Holm på 22 går forrest med minesøgeren. En af de største frygter, man har som forreste mand, det er, at dem bagved en, de træder på noget, som du ikke har fundet. Hvis det her tonstunge køretøj bliver smadret af en bombe, hvis du som person træder med din fod på det, så dør du. Lige fremme kan I se en pressure plate og en ledning. Liggende lige foran os, kan man se moderen af alle pressure plates. Vi snakker en metalskin, der er måske 2 meter bred, og den er så forbundet til en vejsidebombe et eller andet sted. Normalt så vil man ikke bevæge sig inden for synsafstand et lort. Pressure plate! Pressure plate! Man havde den her knugende fornemmelse i maven. Oh fuck, hvad laver jeg her? Alt, hvad der er markeret med rødt, det holder jeg langt væk fra. Decideret udfordrer skæbnen og angribe igennem et minefelt. Ind i hovedet, så kan man ikke lade tænke, hold da op. Men nu er det, vi skal ud, og så er det det, jeg gør. Når jeg får besked på det, jeg skal, så må jeg gøre det. Danskerne er nået frem til byen og skal nu trænge ind og gennemsøge den. Bygning for bygning. Er der en åbning dernede, ikke? Hvor man kan komme den vej ind? Et hul i den mur, ja, der. Der er en dør, der er nødt til at ud til. Fuck døren, vi åbner den her mur der med en murbrød. Færdig! Alt skal simpelthen være ryddet for fjender, ammunition osv. dernede. Gennemsøgt. Det eneste, man venter på, når den første mand går ind, det er på, at man hører skud. Man sidder bare og venter på, at de skyder fra et eller andet lille hus. Kan man hoppe ind her? Ja, godt. Ja. Prøv efter ham. Okay. Den er helt forladt. Ingen mennesker. Der er ingen børn. Der er ingen dyr. Der er ingen mennesker, der bevæger sig. Når der er stille, så det er bare aldrig godt, når der er stille. Så vi forventer lidt, at jo dybere vi kommer ind, så vil de ligge der og vente på os. Klart lidt, så. Bykamp er lort, fordi du kender ikke smutvejene, og du er tydelig, fordi de ser dig gå ind i byen. Han kan gemme sig inde i husene, i under husene. Han kan være over det hele. Jeg går og kigger efter små sprækker, eller murder holes, som jeg også kalder dem. Et lille hul lavet i en væg, hvor du lige kan nå at få en pibe ud, og så skyde efter os.
klinke i beton. I bare kigge på i træet henne, drenge, på jorden, og om der er noget i loftet. Gutter, næste opgave. Vi skal videre frem til næste kompon, vi har herovre. Okay? Der er kæmpe åben herude. Ja. Der er rigtig gode muligheder for, at der kan ligge nogen herude, hvis det var her, de ville overfalde os. Murray, du skal lægge ild i området herovre. Jeg beder om at få lagt noget ild ned i de mest oplagte stillinger, hvor fjenden kunne være, for at sikre mig, at han ikke skyder os i ryggen, når vi er på vej frem. Og så i allerhelvedes fart afsted med os, så vi kan komme ind i sikkerhed igen bag murene. Er I klar? Ja. Sådan lige det. Planen er, at jeg skal gå forrest igen. Man kan sige, at de har muligheden for at skyde mig, og det kan jeg sgu ikke rigtig gøre noget ved. Det, jeg kan gøre noget ved, det der ligger i jorden. Ja, klar. Godt fremad. Godt, gutter. Støt, støt! Op langs muren venstre. Vi går i dækning der. Man mister lynhurtigt sådan tidsfornemmelse, når man kører på. Slags også blandet med varmen og den belastning, man er under. Frem til næste. Ja, jeg er lige bag. Vi arbejder i rigtig mange timer, og det er det samme arbejde. Vi skal ind i et hus, og så skal der søges. Vi skal se, hvad der er i alle rum, fordi der skal ikke være nogen fjender tilbage. Og det tager jo bare mange timer, fordi der er rigtig mange hus, vi skal igennem. Og der er jeg er op mod 50 grader, og der er endnu varmere i, når man ikke kan sidde i skyggen. Jeg spørger, hvor I går, gutter, Danne. Der er ikke smittet. Hold! Vi kommer ind til en stor, åben plads, hvor der over til venstre er nærmest en køkkenhave. Og så ligger der et hus lidt længere fremme, vi så skal ind og kigge i. Det her compound her, det så ikke særlig specielt ud. Det udskilte sig i hvert fald ikke for de andre. Det der, så ligger der sådan en masse brændte batterier på jorden. De ligger sådan forkullet. Jeg kan se, der står alkaline på en af dem. Og jeg stusser sådan lidt over, at det har jeg ikke set før, fordi man laver da ikke bål med batterier. ...23-årige Thor Rasmussen er en af de første, der går ind i bygningen. I et af rummene finder vi vejsebomber, der næsten er lavet færdige, hvor der bare mangler at blive sat sprængstof til. Jeg tror, der ligger 6 her i stablet lige så fint, og de har siddet inde på nogle gulvtæppe, der sidder og lavet dem med træ, og der ligger plastik. Og man kunne se, at dem, som havde været der, de havde forladt den i al hast, da de ikke havde taget deres ting med. Ja, det er en lille fabrik. Vent her. Du kan se. Pressure plates, der ligger klar der. Det er sådan en lidt underlig fornemmelse at komme ind i sådan et rum, hvor de ting, som de har forsøgt at ramme os med hele dagen, at de bare ligger på hylderne. Jeg prøver så lige at køre min minus over, og der kommer så ikke den her normale hyletone, jeg plejer at få. Så kan jeg huske, det løber lidt koldt ned i ryggen, fordi så kan jeg godt regne ud, okay, der er ikke noget metal i dem her. Der er vi jo godt klar over alle sammen, at den minuse, vi har, den kan ikke finde de her vejsidebomber. Altså, da vi finder ud af det, så tænker man jo selvfølgelig, at det er noget pis, det her. Men igen, så tænker jeg også, altså, vi er nødt til at fortsætte. Prøv, der er lagt noget der. Der er meget lort, til vi kan komme igennem, uden at jeg ved, om der ligger noget derovre, mand. Det er skræmmende. Men der er ikke så meget at gøre, der man kan ikke bare sige, okay, jeg vil ikke mere nu. På det tidspunkt har vi jo været i gang rigtig længe. Kroppen var også ved at være godt træt, og varmen er begyndt at stige. Ja. Jeg er træt. Vi mangler 200 meter. Den tynde, der ligger derovre, det sidste skridt. Danskerne mangler nu kun at indtage deres endelige mål. En gruppe bygninger, som de kalder Yellow. 200 meter ned til Yellow. Lad os komme videre.
chok. Der er huller ind. De er på vejen. Er det vores hjør? I det, vi rammer yellow, der tror jeg, at man psykisk kommer ind for nogle mure, og så vender man faktisk at lige lukke ned for det der krigergæng og sige... Nu så kan man pludselig mærke sine skuldre, man kan mærke sine nakkemuskler, ens ben er trætte, at man sidder og ryster, fordi man ikke har fået nok vand. Jeg havde kvalme. Jeg havde det ret dårligt, da vi nåede frem. Mit mundvand det begynder at klistre op, og jeg kan se, at min frakvæst den er ved at være våd på ydersiden. Jeg kan huske, jeg er fuldstændig gennemblødt, og jeg har begyndt at svide salt. Det er ikke så godt tegn, det begynder det mineraler og alt, der begynder at komme ud der. Folk de var mere eller mindre rent tør for vand. Vi havde folk, der simpelthen lå sumpet i skyggen, fordi de var ved at være på grænsen til dehydrering. Efter planen skal de britiske soldater angribe dybere ind i området. I mellemtiden skal danskerne vente cirka 2 døgn i Yellow på, at nye tropper kan afløse dem. Da vi når frem til Yellow, der er vi overbevist om, at vi har ydet vores. Nu skal vi vente i 48 timer, og så skal vi hjem igen. Men briterne møder hårdere modstand fra Taliban end forventet, og kan ikke komme frem som planlagt. De går jo stå derop. Vi ligger og lytter på radioen, og det eneste, vi kan høre, det er jo, hvad der for os lyder, som om, at briterne de falder på stribe derude. Crazy shit, man. Og så kan vi ellers bare se, hvordan den ene helikopter efter den anden kommer ind for at hente sårede britiske soldater. Operationen koster 10 britiske soldater livet, og over 100 bliver såret. Og hør om de tab, de får. Det er fuldstændig sindssygt. Og man sidder og tænker, hold kæft, jeg er glad for, at vi ikke skulle indgå videre der. Dagene går, og man kan godt se, at de her 48 timer, det skrider. Man ligger der en evighed. Der går en dag, der går 2 dage, der går 3 og 4, og det bliver varmere, og man kan ikke gøre noget. Vi nåede op på 64 grader, målte vi det til. Jeg har aldrig prøvet at tabe så meget væske, som jeg gjorde der. Vi ligger udenfor, iført intet andet end boxershorts og perlesved om natten. Jeg har aldrig i mit liv prøvet at sove så lidt, som jeg gjorde der. Folk er trætte. Rigtig trætte. Men operationen er ikke slut for danskerne. Briterne er så hårdt presset, at de er nødt til at få hjælp for at kunne fortsætte deres angreb. Det vi skal, det er at lave et ekstra angreb videre frem. Det er jo nok det sidste, at nogen af os har lyst til. Også fordi vi er så afkræftet, som vi er. Vi har ikke haft mulighed for at restituere og genopbygge nogen form for kampkraft. Man kan bare se, at folk bliver helt tomme i øjnene. Hold kæft, det er noget lort, det er. Det har jeg egentlig ikke lyst til. Nu vil der fandme være modstand. Nu er de lige tævet briterne i 7 dage streg. Så det kan kun være, hvad helvede vi kommer til at vade ind i nu. Og så er der indgang i muren lige over. Da vi kommer gående på den hovedvej igennem den by, der er jo virkelig meget på. Der er riflen op og godt fat, og næsten allerede taget det bløde aftræk og afsikret våbnet. Fordi det lignede bare et oplagt sted for at lave et baghold på os. Er du oppe og kigge, eller hvad? Der er ingen så. Der er den der underlige stilhed. Folk er væk. Det er en spøgelsesby. Fuldstændig. Den er
helt tom. Det er jo lidt, at vi bare venter på, at vi på et eller andet tidspunkt overskrider den der usynlige grænse, og de vælger at angribe os. Jeg går ind, og vi har fundet, hvad der tyder på at være deres hovedkvarter. Vi finder ammunitionsrester, og det er jo nok et eller andet sted, hvor her de har opereret ud fra, og så er de stukket af i det, vi er kommet ind. Der er i hvert fald nogen, der har boet her for nylig. Sikkerhedsbesætning op, når vi ligger her. To mand, der sikrer. Vi har det inde med Forces Call. Melder, han er helt vildt opstemt, fordi I ved ikke, hvor han er. Og han er tættere på jer, end I tror. Skift. Lige nu, der ligger der nogen på den anden side af den her mur her, som har et mål for øjet, og det er at slå os ihjel. Vi ligger her alene, der ligger ikke andre sådan. Så det er jo sådan set, det er også mod Taliban, jo. Ja. Ofte så lever de jo nede i grøfterne, hvor de er svære at se, netop fordi hele det område er så grønt, som det er. Hvad fanden sker der? Hvornår kommer han? Det er psykisk spil, de kører på os. Vi venter bare på at komme i kamp. Du hører de der skud hen over hovedet, så bliver man pissebange. Taliban skyder på os fra 3, 4, 5 forskellige steder, og det er jo måden at kapsle os ind på. De skal komme ud af 5 mm! Han skyder væsentligt bedre, end hvad vi har været vant til. Han rammer ind i muren, ikke langt fra, hvor vi står. Man får bare den der følelse af, at du skal fandme ikke skyde efter mig. Og jeg skal bare op til mit våben, og det skal være lige nu, og så skal jeg bare plukke igen. Der kommer noget røg, og der hører et højt brag op ved min maskingeværsskytte. Det der brag der, man kan ikke lade være med at lige vende sig om. Og så hører jeg så, at Murray skriger. Og jeg ser, at han vælter rundt derop. Han får en klump i halsen. Det, jeg ser på ham, det er bare, at han er rød i hele hovedet. Blodrød i hovedet. Så tænker man, hold da kæft. Det er jo sindssygt. Man håber bare ikke, han har ramt i hovedet. Hold ud, Murray. Det eneste, der faktisk gik igennem hovedet på mig, det var bare fuck. Fuck, fuck, fuck. Jeg er blind. Jeg får sådan en modbydelig, summende fornemmelse i hånden. Men så begynder jeg sådan at få synet tilbage. Og så går det så op for mig, at den hånd der, den ser sgu ikke så godt ud. Jeg sidder bare og kigger på den her ærgerlige metal. Tings, der sidder i hånden på mig. Jeg kan godt nok indrømme, at jeg var overrasket over, hvor meget blod der fæs ud. Jeg får så at vide, at det var hans maskingevær, som sprang i luften i hånden på ham. Jeg er jo sådan både flov og irriteret på samme tid. Det, der er vigtigst nu, det er at få stoppet den kamp, der er. Fordi får du ikke stoppet den kamp, så får du flere såret. Skud kommer! Væk! Står egentlig bare og bliver ved med at skyde og skyde, indtil vi får overtaget. Vi får skudt nogle granater ud, og kampen dør så ud til sidst. Der er ingen mennesker, der bevæger sig. Der er ingenting. Vi hører ikke nogen lyde længere. Vi hører en enkelt hund, som har ikke kommet på længere væk. Det er faktisk det. Ellers er området mus så stille.
Så vi ikke mere til Taliban derefter. Efterfølgende, der er der jo vildt god stemning. Altså det er grænsende til overtræt og lalleglade og så videre, ikke? Altså folk er virkelig lettet. Man er selvfølgelig lykkelig over, at man er kommet igennem det. Og man er glad for at være i live. Når man har stået ansigt til ansigt med folk, der gerne vil slå en ihjel, og man kommer igennem det, det er en lettelse. Altså, vi har vundet nu. Det er jo punktum. Taliban, de har haft alle muligheder for at kunne forberede imod os, og de har fejlet. Vi har vundet. Det var en fed fornemmelse. Og rent føringsmæssigt, der tror jeg, det har knyttet os. Lige den tand mere. Taliban har trukket sig tilbage, og danskerne kan blive afløst af nye tropper, der skal holde området sikkert. Det er en lettelse bare at kunne ringe hjem og sige, jeg er inde nu og færdig med en operation. Det er den bedste følelse nogensinde. Man ved bare, at når man har overlevet lige præcis det, vi har gjort, så kan man gå hjem og pakke sin afskedsbrev væk og lægge mig ind i skuffen igen. Det var en stor lettelse. Man kunne se, det eftermæl, vi lagde bag os, det var, at okay, der er styr på det område nu i hvert fald. Der er ikke flere fjender dernede, og man kunne se folk flyttet tilbage til området. Salam alaikum. Det område var jo helt andet. Vi gik patruljer bagefter dernede. Der var begyndt at komme liv. Folk kom hen til os, når vi var nede i området. Det var ikke dødt, og de løb ikke væk fra os. Lego! Se! Så kan man samle det. Så bare at se det. Det er jo fuldstændig sindssygt. Hvor lang tid det så holder, det aner jeg ikke. Som menig soldat kan det være svært, når man står på jorden og se, om, ja, lad os sige, et år, har vi så ændret noget. Det må man jo bare håbe, at man har. Jeg ved ikke, hvor meget der er overtaget, men nok meget af det. Sådan er det, når vi ikke har styrker nok til at holde det. Svært. Man kan ikke som engelsk soldat redde verden på et halvt år. Vi kan bare sørge for at gøre vores. Og så komme hjem.